Jeg skal forklare om Keplers tredje lov. Keplers tredje lov siger, at der er sammenhæng mellem en planets omløbstid t og dens middelafstand a. Som man kan se her i tabellen, så er a for jordens, det er 1, da man tager det i forhold til, hvor langt jorden den har til solen. Og så omløbstiden, den er taget i år, så derfor er solens også, eller er jordens også 1, da det tager 1 år for jorden at komme rundt om solen. Jeg har lavet nogle beregninger, hvor jeg har taget a i tredje, og jeg har taget alle tallene fra a og sat i tredje, og det samme har jeg gjort for t, bare i anden. Hvis jeg går ud fra, at a er en x-værdi, og at t er en y-værdi, kan jeg bevise, at Keplers tredje lov gælder, ved at sige, at y er lige med k gange x. Og så vil jeg sætte en formel ind, eller en graf ind, ved hjælp af tabelrækkerne a i tredje og t i anden. Jeg vil sætte dem ind i et punktdiagram. Så vil jeg få den til at danne den bedste rette linje. Det vil jeg gøre ved at bede den om at lave en lineær sammenhæng, og så gå ned i indstillinger og sige, at den skal vise mig ligningen i diagrammet. Nu har den vist mig den bedste rette linje, der kan laves, og så har den sagt, at y er lige med en konstant gange a i tredje, minus 0,0436 godt nok, men da det er så tæt på 0, så kan man gå ud fra, at det er 0. Så derved har den vist, at hvis man tager t i anden, kan man sætte lige, og man har en konstant, gange a i tredje, er det lige med hinanden.